Når lyset i arenaen tændes, er vi klar. Det handler om at gøre det anderledes og at gøre det ordentligt. I vores øjne betyder kvalitet at gøre det rigtige, også når ingen andre kigger. Til coating anvendes blandt andet frisk, ung ingefærknold, der tørres og blendes. Ved tørring omdannes ingefærens gingeroler til jaguaroler, hvilket intensiverer den skarpe, krydrede smag. Dette gør smagen fantastisk, men tilfører også vingummien en duft af, hvad den er coatet med. Duft er essentielt for os, da vi ved, at ens sindsstemning forbedres kraftigt, når vi udsættes for en behagelig duft. Duft åbner for følelserne og supplerer ens smagsindtryk, da stimuleringen forstærkes ved tilførelsen af en ekstra sans. Det, at vi har hands-on på produktet, gør, at vi kan være ekstra dygtige og kritiske i forhold til vores ønskede standard. Vær ikke bange for at stå inde for, hvad du tror på. Heller ikke selvom det betyder, at du skal stå alene. Wally & Wiss, en vingummi til hele verden.